DTU vi er en frivillig del af S-huset, og vi står blandt andet for at hjælpe til ved større events, såsom Vinterjoint og Rusjoint. Men derudover så hjælper vi også til ved mindre events, såsom Klub. Og her der hjælper vi til med at sætte scenen op, og under eventet der hjælper vi til som at stå scenevagter og andre mindre opgaver. Og når det hele er færdigt, så hjælper vi også med at tage scenen ned igen. Derudover så laver vi også bare generelt hjælp i S-huset, f.eks. bartender til femmerfredag, hvor vi hygger lidt bag baren, samtidig med at vi serverer en masse billige øl til nogle glade DTU-studerende. Crew har også 2 funktioner i S-huset, når vi er i sort trøje eller i lilla trøje. Sort trøje, det betyder, at vi er ædru, og vi er i stand til at tage ansvar og hjælpe i mere kritiske situationer. Når vi er i lilla trøje, som der også hedder partycrew-trøjen, så vil de sige, at vi har en promille i blodet, man har det sjovt osv. Normalt, når vi er i lilla trøje, det er til arrangementer som femmerfredag. Vi står bag baren og serverer for folk og drikker lidt samtidig og har det fedt. Are there any requirements to join crew? Even if you have no knowledge at all how to set up a stage or something like that, that's no problem. If there is some stuff that you need to know, you will get training. It's purely voluntary, so it's not expected for you to like always show up or always work. There's like both Danish and international students. Most meetings and stuff like that will also be in English, so there's no big language barrier. Så hvis du er frisk på at lære en masse nye mennesker at kende og være en del af et fællesskab, samtidig med at du får nogle kompetencer, som du ikke kan få andre steder på DTU, så synes jeg, du skal komme til crewmødet i kælderbaren.